Jeg hedder Uffe Primdahl, og jeg er byggeteknisk chef i Polyteknisk Kollegieselskab. Vi har små 2.000 værelser. Vi bruger iLok og har brugt det gennem de sidste 6 år, og nu er vi ved at bytte det hele ud til noget S50 Smart Locks. Et innovativt låsesystem, som er digitalt, men uden batterier. Og det helt nye her er, at vi bruger telefoner som nøgler. Det, der er meget interessant ved, at vi ikke har batterier i iLoks låse, det er primært, at vores personale skal ikke ud og skifte batterier i alle dørene. Så kan du bruge alle deres cylindre i en helt standardbeslåning. Så det er en helt almindelig oval cylinder, man sætter i en fuldstændig standard dør. Og det gør installationen af iLok væsentligt nemmere. Og tilsvarende, når de flytter, jamen, så kan vi bare gå ind i systemet og slette deres nøgle. Der er ikke noget, der skal afleveres. Så vi har ikke en masse omkodninger af cylinder, fordi vi mangler at få afleveret nøgler. Så sikkerheden er fuldt ud i top. Det er super nemt.